Ved udkørslen fra rundkørslen af Søborg Hovedgade skifter husnumrene. Her går den nye bydelsgrænse mellem Gladsaxe og Søborg. Vi møder Gladsaxe Rådhuspark, et dejligt grønt, rekreativt område. I parken har kommunens venskabsbyer plantet et æbletræ, som er typisk for deres land. Japan et kirsebærtræ, og Grønland har opsat en varte. I Rådhusparken er det også muligt at spille pentang. Skulpturen fra 1956, Ung kvinde, af Anker Hoffmann, fik øgenavnet Den afklædte skatteborger. Det var en gave fra snedkermester Johannes Madsen, som tak for 50 gode år i Gladsaxe. De nye studenter danser traditionstro rundt om skulpturen efter translokationen. Rådhusparken danner nu også ramme om den årlige traditionsrige kulturfest, Gladsaxedagen, hvor kommunens foreninger viser et væld af mangfoldige aktiviteter, og hvor borgerne kan møde politikerne.